inden sæsonen, der havde klubben jo en række forskellige ting, man godt kunne tænke sig, at man måske kunne nå det, eller måske nå det. En af tingene, det var, kunne vi blive Sjællands bedste, så ville vi i hvert fald nået én ting. Den chance, den er der, Per. 4 point skal I have mod Herlev. Jeg vil sige, som vi spillede her mod Frederikshavn, så synes jeg, der er optimisme at spore. Og det, jeg synes, der er rigtig, rigtig rart, og det må jo også være for hele ligaen, det er, at vi ikke er et hold, der bare lægger os ned og siger, at nu skal ligaen overstås. Vi vil gerne fortsætte den, kan man sige, det comeback, vi har gjort i ligaen, og gøre det og afslutte det rigtig, rigtig fint. Og hvad kunne være mere fint, end at vinde Københavns mesterskab? Hvis man lige kigger på de sidste 4-5 kampe, så har Herlev været vældig stærke. Hvordan ser du den udvikling, der er sket hos dem? Altså, jeg synes, at Herlev har gjort det godt, det må man sige, og de er inde i en formopbygning til slutspillet, det er der ingen tvivl om. Men det er jo også rigtig, rigtig godt, synes jeg, at man slutter mod nummer 8, fordi så er det, vi kan spare os og sige, hvor ligger vi i forhold til nummer 8, når man tænker med henblik på næste år. Så den sparring, at vi får i de sidste kampe, den er en rigtig, rigtig god pejlestok for, hvad der skal ske fremover. Så det kan simpelthen bruges, kan man sige, til forårsrengøringen? Det kan man godt sige. Det kan bruges til forårsrengøringen, og det kan bruges til fremtiden, til klubben, også for nogle af spillerne. Og man kan sige til dem, at det er som sagt ikke én trappe, der skal bestiges, men det er 3 trapper, der skal bestiges, når man går fra første division ind i Eliteserien. Hvis man kigger på de pladser, der er ledige på holdet til næste sæson, hvor stor betydning har de her 2 kampe så i forhold til, hvem kan få tilbudt kontrakter? Det, altså, jeg har set, hvad jeg skal se. Sådan, lad mig sige det sådan på en pæn måde. Men jeg synes jo også, vi skal erkende, at vi altså er et af de hold i Danmark, der spiller med de yngste spillere på holdet. Og vi har ikke alene har vi et godt 20-hold, men vi har jo også et rigtig godt 17-hold. Så jeg synes, at basisgrundlaget for, at vi kan skabe noget de næste par år, er klart til stede.